Men er vi ikke enige om, lige nu, ikke Anders? Mm-hmm. Der har vi slettet alt bag os. Jo. Så nu er det igen først fremadrettet, ikke? Præcis. Vi får nu, at Anders Breinholt og Jakob Riising er set stige ind i en sølvfarvet Ford Fiesta ved Hotel Tivoli på P-pladsen ved Svedbank. Ja, hvor længe er det siden? En halv time siden. Har mit hår siddet så dumt hele dagen? Ja. Det var da godt lige at sige, kunne du ikke det? Ja, der er ikke så mange andre måder, det kan sidde på. Ja, det er du faktisk ret i. Vi får ejer brugerforhold, og så får du noget nyt vinter. Stand by. Det er så godt. Hej. Jeg har jo boet her meget herinde. Ja, det ved jeg. Det ved du. Ja. Og hvad hedder det? Er Helles nabo? Ja. Tror du, det altså på nogen måde muligt at finde et værelse? Ja, det tænker jeg godt, vi kan finde ud af. Det næste problem er bare, må jeg sige, for Jakob tør ikke at sige det. Ja. Det er, at vi har simpelthen ikke råd til at betale for det. Nej. Nej. Det er jo så lige det, der er det ja. Lille arbejde der bare. Altså, nu ved jeg jo, du er en ret god ven af hele, så det tænker jeg godt kan lade sig gøre. Nej, hvor er du sød. Hvis I lige sætter jer ned, så får jeg lige fikset noget. Ej, hvor er du sød. Hvor er du sød, mand. Katten, hold kæft. Altså. Jeg skulle til at sætte mig og sige, py her, hvor jeg er træt, men klokken er kun 12. Nu hvor der er styr på overnatningen, så vil Breinholt og Riising ud og have lidt frisk luft. Altså, minuset er, at der står hotellet store fede navn. Så hvis du bliver set på den her, så ved du godt, hvor du bor. Hold, bliv her. Du er genial. Så er det der, hvis det ikke er en hotelcykel. Mik, fik du spurgt på S-togstationen? Nej, det gør jeg nu. Tager du Nørreport station med? Ja, også yderst relevant. Og igen, Anders. To, der er eftersøgt, ikke? Vil du lede efter dem på en cykel midt i København? Aldrig nogensinde. Jeg vil da i hvert fald tænke, så store idioter findes der vel forhåbentlig ikke. Overvågning Nørreport. Og det er altså 2 minutter siden. Cykel. Træk vejret alle sammen. Det kommer der, det kommer der, det kommer der. Der? Hvad, hvor er de der cykler fra? Det er jo typisk nogen, der hører til hoteller, ikke? De har smidt deres rygsække. Ja, så de er på cykler. De er tækket ind et eller andet sted. Grønne hotelcykler. Ja. Kom. Breinholt og Riising er blevet træt af at bruge benene. Heldigvis for dem har de fået lov til at låne en båd af en bekendt. Jeg har aldrig følt mig mindre på flugt, end jeg er nu. Men hvorfor? Er det ikke, fordi vi er på hjemmebane? Fordi vi er benhårde, og fordi vi bare sniger os rundt om Gud og hver mand. De cykler lige mod Sankt Petri. Deres cykler er godt nok blå. Tak skal du have. Genkender jeg dig? No, I'm not. We are on a flugt. Altså retningen Hotel Kong Arthur. Den første gade, man kommer ud på, er den gade, der går lige op forbi den retning, de kommer i. Mm. Altså det kan ikke være mere retningsbestemt hotel end Kong Arthur. Skål! Skål, du gamle! Kæft, det er perfekt at sidde her, det er lige nu. I morges, da vi vågnede op i Odense og stod stresset i en hotelreception, der havde man da ikke lige drømt, at man skulle sidde her et par timer senere, vel? Overvågning for Arthur. Fedt. Det er det samme tøj, som de er cyklen ja. I, ikke? Ja. Har de taskerne? Nej. Nej. De kan jo stå ude af billedet. Lige nu synes jeg, er mester til at være på flugt. Jeg ved ikke, om der står en lige hernede. Jamen, hvor fanden skulle de vente? Jeg synes kraftigt, at vi skal køre til det hotel. Og så sidde i lobbyen. Jeg tænker, vi skal være rigtig, rigtig snedige, at de ikke går ind et sted, og vi lægger pres på. Vi skal ikke stå i en eller anden situation om en time, og så var det nabohotellet, de var tjekket ind på, og havde drukket kaffe på det andet, og så sidder vi i den forkerte lobby. Velkommen ombord på denne havnerundfart, hvor vi jo altså lige nu sejler forbi Heidtveds pakhus. Den skal bare snøres og lukkes, den sæk, inden at vi begynder at vise interesse ned for det område der. Jeg forstår heller ikke, at vi har kunnet opretholde det her. Altså, vi startede med Falsledkro og alt muligt ulykke herregård, jeg ved fandme ikke. Og nu har vi luksusværelse på et hotel i København og udsejlet båd. Det undrer mig også på dag 7, at der ikke er kommet en stor fed karma-boomerang og ramt os lige på kæben. Hej, venner. Vi vil sådan set godt have, at du bliver ligesom en langlænder pølse, hvor du kan dele på midten. Fordi vi skal dække flere indgange. Kan du ligge derned sådan i Nansensgade, Vintersgade? Der er sat lus på de 3 bagindgange op ad Vintersgade. Ham deroppe, han ratter os. Prøv at se, hvad han gør nu. Det kan du se det? Jeg laver et getaway-billede. Jeg holder skide godt nu. Jeg holder helt op ved den kroatiske ambassade på deres parkeringsplads. Jeg kan se bagindgangen, hvor jeg tænker, de kommer ind. Ja, det fik jeg lige nøje der. Jeg havde det lige så fedt indeni. Altså, man kan ikke lade være med Fløjte Olsenbanden-temaet, når man er sådan der på flugt, og så har sådan en dejlig dag, ikke?
skidip, skidip, skib, skub, skub, skadab, skadab. Åh, oh, det var da vist nyopførsel, var det ikke det? Klokken 15.36 er cyklerne hentet igen. Den nærmer sig. Den er ved at være varm. Ej, dernede er hyggeligt, eller? Ja, kajakbar, den er nemlig rigtig hyggelig. Lad prøve at se. Knibbelsbro. 15.38. Skal vi tage dig ned, drengøl? Vi har råd til det. Har vi det? Ja. Ja. Det næste spørgsmål er, hvad laver de? Så tror de hygger sig. Skål og tak for en dejlig kapdiumdag i København. Endnu en dejlig dag. Vi skal lige hjem. Vi kan jo risikere at blive fanget nu, vil jeg sige. Tror de har sat sig for en øl eller inden de tager hjem? Ja, det tænker jeg. Det skal de ud nu i tiden. Hvad skal man også lave? Hvorfor komme? Ah, hvad? De er lige nu idioter, de der efterforskere. Altså. Ja, præcis. Men det er de jo også, hvis de ikke har fundet. Fandme så, om de sidder for sig en øl inden. De er på kajakbar. Det er lige ved Havnegade over Knibbelsbro. Jamen, jeg spurgte på kajakbar. Ah, hvor er det stærkt. Skal vi se at komme hjem? Ja. Og så tjekke ind på hotellet? De sidder bare nede af det, og de ved slet ikke, hvad der rammer dem lige om et øjeblik. Skal lige ud, siger vi til. Ja, kør lige ud. Så skulle være ordentligt kamera, så siger vi, at vi skal bare lige ud. Men lige ud, og så drejer vi. Og så drejer vi. Hvad er det der? Det er viseverden. Jakob, hvis du så sød at sætte dig her, siden af her, så se. Så gør du sådan her. 3, 2, 1. Upsen. Hov, den cykel har Anders og Jakob der vist aldrig haft. Nej. Det var en dejlig dag i Københavnstrup, det der. Dejlig dag i Københavnstrup, ja. Bagindgangen, den er aktiveret. Vinter. Ja. Bagindgangen er udløst. Der er gået lus på bagindgangen. Modtaget. Så for satan, man. Kom så. Jamen, tænk så engang, hvis de var dygtige nok. Altså, det er derfor, der er kriminalitet i Danmark. Det er fordi, de er så slappe, mand. Altså, havde vi været på arbejde, så havde der ikke været en cykel, der var blevet nakket i den by. Hej, hej, hej. Hvordan går det? Det går godt. Godt. Jeg hører, du skal... Hej. Hej. Ja. Ja, plus. Ja, plus. Ja, plus. Plus. Hej, hvordan går det? Jeg er kæmpe overrasket over det. Jeg har nærmest aldrig været så sikker, som da vi gik ind på det hotel her til aften. Og så står det der. Altså, det er nærmest den største overraskelse. Den der, jeg har været allermest sikker, det er der, vi blev bustet. Ja, det er vildt. Nej, fortæl os lige, hvad bragte dig hertil? Comboto Expressen. Nå. Den var I lige efter? Men var I jeg oppe i Comboto? Jeg var i Odense. Jeg synes egentlig ikke, vi har været for kæphøje undervejs. Vi har jo lagt små lunse ud af, men det havde vi jo aftalt inden, at vi gad ikke hele tiden at gå og dukke os, hver gang der var det videoovervågning. Så ville vi hellere være Leonardo DiCaprio, men der må man bare sige, slutter den film egentlig ikke også med, at han bliver fanget til sidst? Det tror jeg sgu, det gør. Måske vi skulle have set den film inden. Præcis. Så. Måske vi skulle have set slutningen på den dumme film. Prøv at høre. Det er en kæmpe fornøjelse at være med i det her. Det har fandme været sjovt. Tak for kampen. Tak for kampen. Tak for kampen. Godt arbejde. Godt arbejde. Og sat sig også. Den skal have fem af de høje. Sådan. Sådan, mand. Sådan. Skal vi lige få sat kryds? Vi skal lige have sat et kryds. Over dem. Tak for kampen til de røvhuller. Ej, så blev det jo en god dag alligevel, ikke? Det blev en mega god dag. Vil du se hele afsnittet, så tryk her. Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.